Luxembourgs premierminister Jacques Santer er blevet formand for Europakommissionen. Denne for mange danskere velkendte grænsebutik skal lukke. EU's åbne grænser har vendt op og ned på grænsehandlen. Italienerne er kastet ud i et politisk stormvejr, der har givet dem andet at tænke på end fodbold. Arne efter Saddam Husseins overgreb mod kurderne trækker stadig spor. Og så er 21 kometstumper på vej mod planeten Jupiter. Bombardementet begynder i morgen aften. God aften. Vi er i gang med TV-avisen En Anelse Forsinket. Og vi lægger ud herhjemme. En af de kendte grænseindkøbsbutikker på havnen i Flensborg står foran sin lukning. Forretningen startede som en kæmpe succes for 6 år siden, men EU's nye åbne grænser har vendt op og ned på begreberne i den dansk-tyske grænsehandel. Vil I betale i dansk eller i tysk? Ja. Grænsebutikken her har udspillet sin rolle. Den har satset højt på danskernes glæde ved forbrug og gjort det med succes siden starten på Flensborg Havn for 6 år siden. Men de gyldne tider er forbi. Efter mange år med store danske indkøb syd for grænsen, er den omvendte udvikling nu i gang. Altså alt i alt mener jeg, at grænsehandlen har lidt et omsætningstab på ca. 25% i snit langs med hele grænsen, hvorved visse regioner måske helt op til 50% og andre, som måske her i Flensborg måde op til 5-10%. Så det ser lidt sortere ud for den ene end for den anden. Da butikken åbnede, følte alle danskere sig plaget af høje afgifter på øl, vin og benzin. Der var uanede salgsmuligheder dengang. 6 år har ændret det hele. Nu har butikken ikke en fremtid med den størrelse. Jeg kunne tænke mig, at de små forretninger vil bukke under i løbet af de næste par år, sådan så der kun bliver de større forretninger og større grupper tilbage, som er kapitalkraftige og har store forretninger med store parkeringspladser og i det hele taget store kapaciteter. Butikken her er også for lille i det spil. Den er for lille, og parkeringspladsen den er latterlig, så der kan jeg ikke klare mig, tror jeg, på lang sigt. På den danske side af grænsen vrimlede det med tyske biler. Tyskerne sparer penge ved at tanke op i Danmark, og det har ændret på handelsmønstret. Kaufen Sie in Danmark, sehr oft ein? Ja, bei Rita und Fakta und in Appenrade, bei hier Føtex. Was kaufen Sie? Ja, Lebensmittel. Also, oder Getränke, Kaffee. Also es ist genau umgekehrt jetzt, ne? Ist das nicht eine Wahrheit, glauben Sie? Ja, das ist es. Ja, es ist eine Wahrheit. Det er en sandhed, der er det danske fordel netop nu. Men i grænselandet peger alle på, at en forhøjelse af de danske benzinpriser hurtigt kan få grænsehandlen til at skifte kurs igen. Det er en handel, der hænger i fri luft. Ja, hvem har fået den handel? Jeg tror, den handel eksisterer ikke mere. Ikke? Den handel er gået tilbage til den danske detailhandel. Så ganske afgjort, ikke? Det viser jo også de sidste rapporter, hvor man siger, at handlen i Danmark er gået opad, også med tyske kunder, og handlen her ved grænsen er gået nedad. Så målsætningen af fællesmarkedet fungerer åbenbart, hvis ikke det er teori, det de har undersøgt. Havde du fantasi til at forestille sig det her for 6 år siden? Jeg havde mine mindre tvivl, men jeg må sige, at fællesmarkedsmaskinen den er velsmurt. Tollerne, som vi alle sammen havde travlt med at slippe udenom for en 5-6 år siden, ses sjældent ved grænsen nu. De nye tider er ved at slå igennem med fuld styrke. Manden er en truet dyreart. Nye undersøgelser viser alvorlige skader på mandens forplantningsevne. Antallet af misdannede sædceller vokser for uroligende. Det samme gør tilfældene af testikelkræft. Det vil danske forskere nu prøve at finde en forklaring på. Mistanken retter sig mod forureningen og den kemiske industri, mod stoffer som ukrudtbekæmpelsesmidler og insektdræbermidler, de såkaldte pesticider, epoxy, skibsmaling, lak og sæddræbende creme, som kan påvirke menneskets hormonbalance ved at virke som det kvindelige kønshormon østrogen. Det er faktisk nogle effekter, som man slet ikke har kigget efter. Det er nogle faktorer, som ikke er beskrevet i de retningslinjer, der ligger for godkendelsen af for eksempel bekæmpelsesmidler. Det vil sige, som det er i øjeblikket, så godkender man bekæmpelsesmidler, uden at vide, om det på lang sigt skader forplantningsevnen hos mennesker. I hvert fald uden at have undersøgt, om det påvirker lige præcis den del af forplantningsevnen, som man er interesseret i det her projekt. I udlandet arbejder forskerne på højtryk for at løse gåden. Et eksempel er undersøgelsen af stoffet nonylfenol, som bruges i maling, industrirensemidler, smøreolier, toiletartikler og i landbruget.
En tredjedel ender i søer og floder. Stoffet ophobes i dyrene og fremkalder forandringer i forplantningsevnen hos fisk. Men påvirker det også mennesker? Det ved vi ikke noget om. De resultater, dem arbejder man selvfølgelig også videre med i udlandet. Men en del af vores forskningsprojekt involverer jo netop også nogle af de eksperter, der er i udlandet. Og de udenlandske forskere, som har studeret sammenhængen mellem kemiske stoffer og forplantningsevnen, advarer. We have no way of knowing at the moment whether our children, how they're going to be affected when they grow up. And we've got to wait 20 years for that, for sperm counts, etc. So it's something that we need to be concerned about now, because it could be affecting people a long time in the future. And they're not going to thank us if we sit back and do nothing now. Projektet er et samarbejde mellem Odense Universitet, Rigshospitalet, Institut for Arbejdsmedicin i Aarhus, Novo Nordisk og fagforeningerne. Forskerne har blandt andet søgt om 3,2 millioner kroner til undersøgelsen hos Pesticiderådet. Mange rengøringsmidler indeholder sundhedsfarlige stoffer. Nu ligger den hidtil mest omfattende undersøgelse færdig. Arbejdsmiljøinstituttet har kigget nærmere på over 2.500 vaske- og rengøringsmidler. Det viser sig, at omkring 40% af alle produkter indeholder stoffer, der skader sundheden. Et eksempel, hvor vi finder en del ubehagelige stoffer, er for eksempel sanitetsrengøringsmidler, hvor vi kan se, at 41% af disse midler skal mærkes efter Miljøstyrelsens mærkningsregler, det vil sige, at de er farlige, også for den almindelige forbruger. Og samtidig indeholder de en hel del stoffer, som enten kan være kræftfremkaldende, reproduktionsskadelige, allergifremkaldende eller nervebeskadende. Forbrugerne kan uden større problemer undgå de farlige stoffer. De skal bare styre uden om de produkter, der har et orange mærke. Næsten alle slags rengøringsmidler findes nemlig også i udgaver, der ikke indeholder skadelige stoffer. Når du køber ind, kigger du så efter det lille faremærke? For det meste. For det meste. Kasmut. Nej, det gør jeg ikke. Hvorfor? Dovenskab. Det gør dig ikke nervøs? Nej, det gør det faktisk ikke. Jeg skal heller ikke røre ved det her jo. Hvad skal der ske på området? Der skal sættes en produktudvikling i gang, sådan at man kan fremstille produkter, som ikke indeholder stoffer, som det er betænkeligt at anvende. Omkring 130.000 arbejder professionelt med rengøring og rengøringsmidlerne, og de er selvfølgelig langt mere udsatte end andre for at få kroniske skader. Omkring 1.000 hyrevognschauffører tog i dag afsked med deres dræbte kollega Børge Christensen. De benyttede dagen til at protestere mod volden mod chaufførerne. De strømmede til hyrevognschauffører, der ville mindes deres kollega, den 69-årige Børge Christensen. Han blev slået ihjel den 6. juli, formodentlig af en rovmorder. På Københavns Rådhusplads mødte chaufførerne for at holde 10 minutter stillhed. Men drabet har fået debatten om vold mod chauffører til at blusse op igen, så dagen blev også brugt til at manifestere en utilfredshed med den dårlige sikkerhed i taxaerne. Jeg har kørt i 23 år, og de 23 år, der myrdede 7 af mine kollegaer. Det er 7 for mange. Jeg plejer at sige, at der skal lige på bordet. Her er der kommet 7. Mange skal der mere på, før der sker noget. Jeg må da indrømme. Jeg har da tænkt på måske at finde en alternativ levevej. Men ja, hvor kan man føle sig sikker efterhånden? Jeg ved ikke, om man føler sig mere sikker i en hyrevogn eller på en tankstation, eller hvad man... Hvor man kan få noget at lave. Men jeg var udsat, det føler jeg. Det må jeg indrømme. Politiet mangler stadig det afgørende spor i jagten på Børge Christensens morder. Luxemburgs ministerpræsident Jacques Santer er EU's nye kommissionsformand. For et par timer siden kårede de 12 landes stats- og regeringschefer ham enstemmigt på et ekstraordinært møde i Bruxelles. Han ankommer så som den allerførste, den nye Jacques, til det europæiske rådsmøde i Bruxelles. Smilende Jacques, som han hedder blandt venner. Og den 57-årige luxemburgske ministerpræsident blev nærmest kåret af sine kolleger. Belgiens regeringschef Jean-Luc Dehaene trak sig, og så var der kun én kandidat, der kunne samle enighed, nemlig denne mand, der ikke mener, at det diskvalificerer, at han kommer fra et lille land, tværtimod. On ne doit pas prendre comme argument qu'une personnalité vient d'un petit pays pour qu'il devienne un grand président. Le Luxembourg, au Moyen Âge, a eu 4 empereurs d'Allemagne, n'est-ce pas? Il était également un petit comté. Et chaque fois où je... Et des grands empereurs d'Allemagne, Henri VII, Charles IV, Wenceslas et Sigismond.
Vous voyez donc, et chaque fois où je vais dans ces pays-là, je leur dis à mes collègues en Tchéquie, en Slovaquie, etc., que je n'ai pas de revendication territoriale à faire valoir. Storhertugdømmet Luxembourg har været regeret af den kristeligdemokratiske Santer i 10 år. Han er flink, solid og udynamisk, er de nøgterne tillægsord, der kommer fra diplomatiske jagttagere. Hans land er velorganiseret, ingen arbejdsløshed for eksempel. Han er føderalist, men siger selv, at han ikke er centralistisk. Han er advokat, han jogger i sin fritid, og det tempo passer fint til de mere skeptiske europæere. Men hvad er det så for opgaver, der venter Jacques Delors afløser? Es gibt hier und da Tendenzen zu einer Renationalisierung. Es ist also das Gebot der Stunde, mit unendlicher Geduld und noch einmal mit Geduld, mit der Fähigkeit, Stehvermögen zu beweisen und den Weg Europas immer wieder offen zu halten und offen zu legen, mit der Fähigkeit auch, vernünftige Kompromisse zu schließen, in Europa voranzukommen. Tidligere statsminister Poul Schlüters navn blev nævnt på mødet, men han kom aldrig egentlig i forslag, for mødet ville en anden virkelighed. Hvor troværdigt er det, når du med næsten lige stor begejstring er gået ind for Jean-Luc Dehaene, så Poul Schlüter og så nu Jacques Santer? Jeg tror, at enhver, der har fulgt udviklingen i det her spørgsmål, som i andre, vil forstå, at situationer omkring personer og omkring konkrete forhandlingsspørgsmål forandrer sig. Og derfor må man selvfølgelig, når situationen forandrer sig, også træffe nye beslutninger om, hvem og hvilken kandidat kan så komme på banen. Og det er præcis det, vi har gjort her. Men han var ikke din yndlingskandidat? Jamen, oprigtigt talt, det tjener ikke noget fornuftigt formål at gå ind i, hvem der var yndlingskandidat eller ej. Jeg havde gerne set Poul Schlüter som ny formand for kommissionen. Jeg er overbevist om, det job ville han have kunnet løfte. På den anden side vil jeg også kunne se Santer løfte jobbet i kommissionen på en fornuftig måde, og derfor kan regeringen naturligvis tiltræde det, alle andre også har kunnet i dag. Og det var noget af en sproglig øvelse for os alle sammen at prøve at følge med i, hvad der skete her. Jeg beklager meget, at vi ikke har nået at få tekstet det her indslag, men jeg kan så fortælle, at allerførst så hørte vi Jacques Santer, der til meget morskab sagde noget om, at selvom han kom fra et lille land, så er det et land, som har i tidernes morgen haft mange kejsere og den slags. Og derefter så hørte vi Helmut Kohl, som sagde, at det, der var sket, var et fornuftigt kompromis blandt mange andre ting. Og nu skulle vi have forbindelse til Mette Fugl. Kan du fortælle os, hvorfor valgte man Jacques Santer? Ja, hvis man skal sige det på en slags europæisk, så var han nobody's first choice. Og det vil sige, at han var ikke nogen indlysende kandidat for nogen som helst, men han viste sig at være den eneste, der kunne samle enighed. Han blev det, der lidt ondskabsfuldt er kaldt laveste fællesnævner, efter at folk som Felipe González, der også har været på tale, Spaniens ministerpræsident, takkede af. Han har problemer nok i Spanien, efter at den tidligere italienske ministerpræsident Giuliano Amato heller ikke kunne samle enighed. Italien er et lidt belastet land i øjeblikket, og efter at Jean-Luc Dehaene ikke mindst jo ikke kunne vedtages på grund af det britiske veto. Så det blev altså denne her Jacques Santer, denne lidt kedelige mand, hedder det sig nu, men man kan jo vokse med opgaven. Hvad tror du, det kommer til at betyde for Danmark? Jeg tror ikke, det kommer til at ændre noget i Danmarks forhold til den europæiske union eller omvendt. Statsminister Poul Nyrup Rasmussen sagde, at han lagde vægt på, at Santer er en mand, der kan lytte, og altså også lytte til Danmark. Det er jo meget vigtigt, det der skal ske de kommende år, nemlig regeringskonferencen i 96, hvor hele Maastricht-traktaten skal op til en nyvurdering. Og det var også noget af det, som Helmut Kohl sagde, og jeg er ked af, at der ikke var oversættelse på, men han talte om, at det var vigtigt med en tålmodig mand, fordi der er ved at være rationaliseringstendenser i Europa, og det mener han, at Santa er manden, der kan løse. Er det ligefrem en fordel for os, at der kommer en mand fra et lille land? Jeg ved ikke, om det er en større fordel, end at der var en mand fra et stort land. Jacques Santer er også føderalist, ligesom Delors var det, men han er nok ikke så stor en tænker eller ideolog eller idémager, og nogle af Delors idéer har jo generet danskerne gennem årene, mærkeligt nok, fordi Delors jo har været meget begejstret for netop den skandinaviske model. Tak skal du have, Mette Fugl.
Den danske dommer Peter Mikkelsen skal ikke dømme flere kampe VM i fodbold i USA. Peter Mikkelsen har dømt 3 kampe. Han klarede de foregående kampe så godt, at han blev i USA, mens størstedelen af de øvrige dommere blev sendt hjem, da de var færdige. Der var derfor forventninger om, at Peter Mikkelsen skulle dømme selve finalen mellem Brasilien og Italien, men det bliver...